Hej og velkommen til Dimmi her. Jeg sidder igen nede i min ungskolehave. Den her lille video her er en af mine rigtig gode veninder, Katarina, som meget gerne her smækker op her på min YouTube-kanal. Og lige for den forbindelse, der har jeg fået lov til at filme hende. Men man ser lige første klip af, at jeg har lige glemt at advare hende, så hun siger, nej, filmer du? Ja, men hun vil meget gerne... gerne vil lave et eller andet sammen, så det er helt i orden af hende, eller ja, men altså, bare for at ikke skal være nogen misforståelse, så jeg har faktisk fået lov for længe siden, jeg kom bare til at glemme at advare hende, men det er hende selv, der vil gerne have, jeg smækker det op på YouTube, så her er det ønsket, Katarina, og nu bliver det vist, men ellers, like og subscribe. Kan I have det? Så ser vi det. Hej. Nå, hvad laver du? Nå, det var synd. Og hvor er vi henne? I min onkels kolonihave. Kan du sige hej til folket? Hej, folket. Og hvad hedder du? Jeg hedder Patrine. Godt. Så. Og jeg hedder Dimmi. Vi sender for min onkel til kolonihave. Ej, optager du? Ja. Må ikke lave en forsprøve til YouTube? Jo, det må du. Det kan være, det bliver så godt, at det her det godt kan bruge til en del af en video, ikke? Hej. Så. Dag. Katarina er rigtig dygtig. Hun sidder foran naturen med bolcher. Og nu ligger den... Jeg vil ikke se det. Den ligger der. Så... Har du nogen kommentarer til publikum? Hej. Jeg tror at godt, de ved det. Guten Tag. Og tschüss. Guten Tag. Og tschüss.